vi mødte i vores by. Bladene falder, og lommen falder i. Min lomme fælder falder, og fælde folk i min gær i. Man kan ikke bygge, og er ud fra mit land. Men det er der nu ikke noget gær i. Og hvad der var den større, som næste kom til tid i dag. Så har vi jo Anita, hun er ikke gået til ro. Selvom hun faktisk sælger sovepladser, og ikke en anden tør, og så har den anden god. Vi spiller efter noder, så vi danser. Bladene falder, og vi er gamle i revy. Der kommer vi jo stemning, når vi mødes i vores by. Bladene falder, hvor nogen falder i. Jeg løber fast og fatter, og med de folk vi kan lide. Vi håber i den kærpe, og på de kærpe lidt af os. Og verden trækker til det højt og sammen. Corona er det kommer, og så kunne vi gerne slås. Der er en gerne sætter vi nu arme. Bladene falder, og den er gravet i en revy. Der løjer ud og stemning, når vi mødes i vores by. Bladene falder, hvor nogen falder i. De løbte stemmer fatter, og med de folk vi kan lide. Der er kolde øl og spænding, når vi mødes i vores by. Bladene falder, og nogen falder i. En lukker først og fatter, og med de folk vi kan lide. Godt at se jer. Ja. Vi måder det. Hvad så? Det er længe siden, jeg har set dig. Det er længe siden, du har været med på jagt. Ja. Hvad går jeg med dig? Jo. Jeg er gået hen og blevet gift. Men bortset fra det, så går det noget ganske udmærket. Jamen, tillykke med det da. Tillykke, siger du. Manden, han ved jo åbenbart ikke, hvad han har rodet sig ud i. Ej, nu er det jo for fanden noget, han selv har valgt. Ja, ja, men du siger sgu da heller ikke tillykke til en mand, der stikker hånden ind i en rundsav. Nej, jeg må også indrømme, det var lidt lettere dengang, jeg var single. Ja, jeg vidste for eksempel ikke, der var en forkert måde at sætte en mælkekarton ind i køleskabet. Nu skal jeg på jagt, så siger hun bare, det bestemmer du selv. Oha. Det kan jeg lige så godt sige dig. Når en kvinde, hun siger, det er det stemmer dig selv, det er lidt det samme som når politiet de løsner varselsskud. Så er det ret. Ja, der er du nok mig her lærer endnu. Nej, det gælder sgu om lige at tage styringen fra starten. Nu inden jeg tog afsted i aften, eller her i eftermiddag eller morges her, ja, på jagt, så tjekker jeg lige om vaskemaskinen, om opvaskemaskinen, og om strygejernet det virker. Og så tjekker jeg lige, der er vand i handen. Fordi så kan hun jo ikke komme med den der. Hvad skal det så lave, der bor på jagt? Og så kæfter hun op om mandsjuvenisme. Ja, mandsjuvenisme. Der er fandme noget galt i mandsjuvenisme. Det der problem med det er, at kvinder, det gør, som det bliver sagt. Ja, det er ikke engang løgn. Nogle ting, de skal simpelthen bare tiges ihjel. Ja, hvor herre bevares. Det har jeg også forsøgt med min kone. Det er jo ikke lykkedes endnu.
Nej. Min kone, hun har simpelthen sådan en fantastisk hukommelse. Hun kan huske alle de fejl, vi har lavet, jeg har lavet de sidste 5 år, vi har kendt hinanden. Ja. Min kone, hun kan huske ting, som ikke engang er sket nu. Jamen, det er helt gode. Og nu bliver det ikke, han kan huske det. Hvad? Ja, det er rigtigt, ja. Ja, det er det, hun siger. Ja, ja, min kone, hun siger altid, at... Hun siger altid, at jeg aldrig fortæller hende, hvor meget jeg elsker hende. Altså, hun er jo ikke ude på at gøre hende ked af, vel? Nej. Nej, så det. Ja. Jeg forstår det, men... Nogle gange så vil jeg gerne, at min kone nu har sådan en rifle, eller jagtrifle eller noget. For så kunne man sgu da imens købe en lyddæmper til en af sig. Ja, det er ikke engang helt løgn. Altså nu er jeg, der er jo en grund til, at jeg ingen gevær har, men jeg er jo ikke ude for at skyde noget. Nej, jeg er bare ude for ligesom at få lidt ro fra konen. Ja, det kender jeg godt. Men jeg er nødt til lige at høre, når du sådan er nygift. Er hun ikke sådan, helt vild i hendes sove, altså? Sådan du, ja. Ja, jeg vil sige, hvis jeg skal gøre hende vild i hendes sove, så skal jeg lige spørge, om hun har taget lidt på. Jeg må sgu nok også indrømme, det er for sådan, at der sker det hele lige hjemme i soveværelse hjemme med os. Jamen, er det sgu, om man kunne måske prøve at peppe det lidt op med noget rollespil eller noget? Jeg er held og lykke med det der. Nå, ja, godt med dig. Det har vi gjort i mange år. Vi har kørt rollespil fast hver måned. Ja, hun klæder sig ud som sygeplejerske. Men et eller andet sted, så synes jeg jo nærmest, at jeg har siddet i venteværelse i alt for mange år. Så her de sidste mange år, der har jeg egentlig bare accepteret at spille rollen, og så lavede jeg bare, som om jeg tænder på hende. Ja. Var der noget med, at din svigermor var død? Ja. Så... Men var din svigermor? Ja. Men det er noget det. Nu må vi heller lige bruge en bitte skarp inden, så vi har noget at skole på til det. Ja, jamen ja. Hende din svigermor, hvordan skal hun begraves? Nej, hun skal ikke begraves. Hun skal brændes. Nå? Ja, jamen det er sgu bare forbundet sikkert at sige, du ved. Ja. Og så er I lige her, og brændsen skider. Ja. I det her brændselstid, så kunne der jo nok godt blive med et varmt bad over hende. Ja, jeg tror, der er to i hvert fald. Hvem er bare været så heldig? Heldig? Ja. Altså, med din svigermor, eller hvad? Ja. Hvis jeg nu havde en jagtgevær og 2 patroner, sad i rum med ubådsmassen og Putin og så med svigermor, ja, så skød jeg dem. Det var lige godt brugt. Det er forresten. Hvad forskel der er på en gås og så min svigermor? Den ene har stor røv og kæft op hele tiden. Og den anden, det er en fugl. Ja. Ja. Men tror I ikke, vi skal begynde at komme ud for... Jo, jeg tror sgu nok. Er der også mere tæt på, hvis du har skudt? Tæt, så det minder mig lidt om, at min kone, når vi sagde, så hun skulle ligesom sådan en elbil. Nå, en elbil nu? Ja, hun siger ikke en lyd, og jeg er ikke en tæt eller ej. Nå, men nu er der i hvert fald. Nu synes jeg sgu da, at jeg er jo tæt på skoen skyende og skyldige dyr. Lad os da komme ud på lyst, der var sgu ud, ikke? Hvad sker der her nede i min bose? Jeg tror sgu... Jeg må hellere lige tage den her nu.
Er det Morten? Jo. Kommer svigermor til kaffe, siger du? Godt. Jamen, det er godt. Jeg er hjemme om 7 minutter. Tilbage med skarpe holdninger og stramningskage. Muslimerne her i landet tager jeg i agt for snart inger her for magt. Vi skal have nogle meget strammere tøjler. Den der slappe kurs, det er jo røv og nøgler. Næh, lad blot inger her komme til magten, så er det sgu farvel til burkadragten. For hvad er det med dem og deres tro? De må lære at være danske, hvis de her vil bo. Deres kultur er meget fjern fra vores. De er lidt mærkelige. Lidt ligesom dem for os. De vil op til 1000 jomfruer uden slør. Vi danskere vil bare have hunden med i himlen, når vi dør. Men jeg accepterer helt at holde deres værdier. Jeg kan bare ikke lide deres stærke krydderier. Og hvor lugten fra deres hvidløg, den er slem. Kan de ikke lide vores danske mad, så må de hjem. Når jeg sidder i stuen med et godt glas vin, så tænker jeg på Bess og Smidt, det er dumme svin. Jeg tænker på, hvor hurtigt alt kan vende, og der er håb endnu for ham og hans raske svende. Næh, Inger her, hun er stærk og sej, og må ikke der venter en gylden vej for mig. For sådan en uretfærdig lille rigsretssag, det er i hvert fald ikke noget, der ødelægger min dag. Jeg gik blankt ud på den der sag, og jeg skal nok få min oprejsning en skønne dag. For da, der vil alle andet her regere. Ah, selvom de røde nok vil protestere, vi kommer ind med rigtig mange mandater. Mig og så mine utallige fodsoldater. Vi skal regere side om side. Men lad os nu være hudløs ærlige. Så er det mig, som er noget ganske særligt. Du har altid været der for mig. Holdt hånden over og guidet mig, når jeg havde brug for dig. Men på det seneste er det som om, du har vist mig ryggen. Efterladt mig i mørket. Jeg har brug for dig, Herre. Brug for, at du viser mig vej. Brug for, at du viser mig lyset ud af mørket. Åh, Herre, lad det blive lys. Åh, det er jo helt et mirakel! Hvad er det for alarm? Det er jo et mirakel, jeg har set Herrens lys! Nej, det der, det er nye lys op på den nye stadion. Alle var for covid-19 er i gang for at bruge et hus. Sådan en lille corona-krise skal sgu bare overstås. At vi ikke må samle sikke røv, det afgør jeg sgu selv. Jeg når ikke op i andres liv, for i dag jeg spiller vel. Jeg har ikke haft rundt i hovedet, siden jeg var til køreprøv. I den nedlukningsbestemmelse, det er kun for døse røv. Hvad de kommer med i Brescia, eller nede i Berlin. Ja, det rager mig en høstblomst, jeg er et egoistisk svin.
Det der med at holde afstand, ja, det synes jeg er en skam. Det er slet, slet ikke farligt, at de måde kysser kram. For det har jeg hørt i mit kvarter, jeg plejer at holde parkeret. Mens jeg lige forundet sådan en bitte mosquitoer. Blandt os virkelighedsfornægter, der er humoren som det bror. Det kan alle brune tosserne, det kan rigtig helt forstå. Der er snak om lægemangel, og frygten for sit liv. Er jo skørt de kun de gamle, som bliver testet positiv. At de løber tør på sengen, og at lægen han får stress. For jo mange til at råbe, hvad har du gang i dit fede læs? Og nede i brusen er der streger, som siger, hvor man skal stå. Nej, nu må det fandme stoppe, ja, det vil jeg skide på. For min nabos kone smitter, han har hørt fra sin frisør, som har klippet en svineavler, som bor lidt uden for lidt større. Og denne svineavler har en svoger ned på byen, som siger, det her er hysteri, og det går over som et by. Ja, min nabos kone smitter, han har hørt fra en frisør, som har glippet en svineavler, som bor lidt uden for Løstør. Og denne svineavler har en svoger ned på by, så bliver det her hysteri, og det går uger som en by. Så Wagner Vagabunderne med Hvide Sande. Du lytter til mit fjordradio, og mit navn er Herbert Fischer. Inden vi går til den næste sang, skal vi lige hurtigt stille om til vores udsendte rapporter, som lige nu står uden for Lyksted Kirke, hvor hun har fanget den lokale præst til en kommentar oven på dagens prædiken. Kan du høre mig, Leila? Leila? Er du der, Leila? Ja, tak. Jeg hører dig. Jeg står her med den lokale præst. Hvordan synes du, det gik i dag? Ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg er nødt til lige at starte med at sige, at jeg føler mig godt nok sådan lige bortdømt på nogle offsider og noget, men altså, det skal selvfølgelig ikke være hele undskyldningen, og... men samtidig så føler jeg også godt nok, at jeg er lidt alene deroppe foran, at... som om i dag, at der kunne godt nok være rart med lidt yngre kræfter på bænken. Men igen altså, det er jo det, vi har arbejdet med, så... Men hvorfor fungerer det ikke i dag? Jeg aner simpelthen ikke. Altså, jeg ved ikke, altså det er som om, jeg synes jo egentlig, vi kommer meget godt i gang med den første salg. Og så, så er det som om, der sker et eller andet, og allerede under anden salme, der er det som om, jamen det fungerer bare ikke, altså. Og efter salmen, jamen så falder vi fuldstændig sammen som menighed. Det. Altså, du virker faktisk lidt træt i dag. Ja, jo. Jo, men det kan godt være, at sidste søndag, den stadigvæk sidder lidt i stængeren. Det skal jeg ikke gå ud med. Ja, det er også en svær kirke i dag, ikke også? Altså, men igen, min egen præstation, den må andre bedømme. Det er bare vigtigt, jeg ved, at jeg har givet alt. Hvordan kommer du videre herfra? Ja, det er et godt spørgsmål. Men altså, nu må menighedsrådsformanden og mig jo sætte os ned, ligesom at få analyseret på problemerne, ikke også? Og så er det bare, man kan sige, det er bare vigtigt at komme videre, fordi vi har jo en ny gudstjeneste på søndag. Ja. Og... Der venter der en tur til Aggersborg Kirke. Hvilke tanker gør du dig om den? Det er godt nok en svær kirke. Der gælder godt nok om at være på stikkeren fra starten. Men altså igen, sidste gang jeg var der, synes jeg faktisk, min prædiken den var rigtig god. Og det er ligesom det, jeg sådan skal holde fast i at finde tilbage til. Og det er vanvittigt vigtigt at få noget med fra Aggersborg, fordi vi går jo snart ind i påskeugen, ikke også? Og der er jo både midten gudstjeneste og gudstjeneste weekend, så... Du føler stadig, der er tiltro til dig fra menighedsrådet? Ja. Jo, det er ikke... Jeg er ikke sådan, jeg føler mig ikke truet på nogen måde, men det er da klart, altså. Jeg er da nødt til at skulle levere lidt bedre, og sådan.
Men igen, det føler jeg faktisk også godt, jeg kan, og jeg synes, det er vigtigt for mig at bevise, at jeg er fast mand. Tak skal du have. Jamen selv tak. Så dejligt at komme ud efter alt det her corona-halløj. Var det? Ved hvad? Nogle gange, så kan jeg slet ikke huske, hvordan jeg var før corona. Kan jeg lide spiritus? Kan jeg stadigvæk finde ud af at danse? Hvordan ser ud med bukser på? Og kan jeg vide, om de kan knappes? Nej, det er ikke til det. Altså, det bedste ved coronaen, det var faktisk at slappe for at besøge min svigermor, du ved. Åh, skat, jeg vil så gerne med, men jeg føler, jeg vil blive lidt forkølet, og jeg vil så nødigt smitte din mor. Jeg siger dig, det har været fantastisk. Kan du forresten huske, hvordan politiet de havde lov til at splitte små grupper? Ja, og ved du, hvad der undrede mig? Nej. Hvorfor startede de ikke med Susi og Leo? Skal ikke være med det. Nu er vi på den anden side. Jeg har lige et enkelt coronakilo her, og det skal lige af, så er jeg klar igen. Det kender jeg godt. Det er også derfor, jeg holder mig for ting som fædre. Nå? Ja, altså spejle og fotografier. Nå. Men i det hele taget, så synes jeg faktisk, det der slankehysteri, det har taget overhånd. Jeg siger dig, der var proppe nede i frugt- og grønt afdelingen nede i brusen, der var den der. Nej, er det rigtigt? Ja, jeg kunne tydeligt se det. Eller fra blandt selv slikken. Nå. Jeg så faktisk en annonce på Facebook den anden dag. Nå. Din genvej til en sundere livsstil. Din krop er dit eksempel. Problemet med min krop, det er, at den er lidt mere som den danske folkekirke. Den er baseret på hvidt brød, billig vin og et dårligt fremmøde. Regelmæssigt i kirke. Ej, lad mig sige sådan. Jeg har det med kirken, som jeg har det med fitnesscenter. Jeg kommer der 1-2 gange om ugen. Men jeg er selvfølgelig medlem, du ved, i tilfælde af, at der er nogen, der spørger. Ja. Sidste gang, jeg var i fitnesscenter, det var lige oppe i de gamle Løgstørhaller. Tror du ikke, du skulle tage at få dig en træningsmarker? Jo, jeg har også prøvet, men jeg synes bare, det er svært at finde den rette. Den rette? Ja. Jeg søger en, som ikke kan i hverdagen, og som altid arbejder i weekend. Den slags hænger nok ikke på træerne. Ej, måske du skulle prøve det der mindfulness. Hvad for det? Mindfulness, det er sådan noget, hvor du lærer at lytte efter, hvad din krop fortæller dig, at du har brug for. Det kan være søvn, eller ro, eller motion, eller en sund kost. Det er mega godt. Det kender jeg godt. Nogle gange, når jeg lige er på vej ind for at glæde om til løbetøj, så kan jeg høre min krop, den siger, hov, stop. Tror du ikke, du skulle ligge der på sofaen i stedet for? Altså. Ja, og nogle gange, så når jeg hører rigtig godt efter, så kan jeg bare høre, den siger, den har lyst til en ordentlig bøf sandwich. Ja. Sådan en bøf sandwich, det er nu heller ikke så rent. Og så må jeg godt glas vin til. Ja, nu siger du. Ja, vin. Har vi lidt? Ja, det har vi. Skal vi lige have en lille? Jo,
simpelthen dejlig skål der. Skål! Hvor meget bruger du altid på en flaske vin? En flaske vin? Cirka en halv time. Nu bare sådan op prisen, jeg tænker på. Skide værd med prisen, bare der er rødvin nok. Ja, ja. Og der skal jo helst alkohol til for at hygge sig. Ej, men man behøver vel heller ikke løbesko for at løbe et maraton. Men jeg tænker begge dele, det vil hjælpe. Ja, det har du ret i. Altså, kan du mærke det? Ja, det er mega varmt. Men er ikke solen, der begynder at varme? Jeg tror sgu, jeg er nødt til lige at åbne lidt op, da. Det kan godt være, at vi er nødt til. Lige det der med at stå her, så lige få lidt varmt her. Men der er faktisk en ting, jeg er nødt til lige at dele med dig. Nå, hvad er det så? Jeg har faktisk lidt stramt med at være i saunaen med de andre vinterbadere. Det behøves du ikke. Hold op, hvor ser du flot ud. Tak. Ja, men det er strengt, som det der brænder herfra. Har I været på ferie i år? Det turde vi simpelthen ikke. Vi læste, at flyselskaberne havde mistet over halvdelen af deres passagerer det seneste år. Ja. Ved du hvad? Det undrer os mig, hvorom de er. Nej, men det er da også meget dejligt at holde ferie her hjemme i Danmark og her i Løgstør. Vi mangler jo ikke noget. Nej, vi har noget dejligt her hjemme i Løgstør. Skal vi lige have en lille en mere for... Så er det kun for blodomløbet skyld, som man siger. Okay, værsgo. Ej, vi tager sgu lige en mere. Skål. Mm. Det er jo godt. Det er sådan lidt varmt. Nå, ved du hvad? Nu er jeg hjem og rydde op. Okay. Og i dag skal jeg have smidt min badevægt ud. Nå. Jo. Er det min skøtter? Nej. Nå. Men ved du hvad? Alle folk, de snakker om miljø og klima og bæredygtighed. Og jeg kan garantere, min badevægt, den er ikke bæredygtig mere. Sikke da en dejlig vejr. Ja, hej søde. Nu skal du ikke komme til skade. Det er lige lort. Ja. Så fik vi den fikset. Ja, det var godt. Ja. Og ja, så sidder vi her. Og hvordan fanden er vi så inde i landet her? Hvorfor er det, at vi ikke er i Skagen i år siden? Jeg synes sgu, det er så dejligt i Skagen. Jamen det er jo fordi, min kære, at det kun er jo 29, vi tager til Skagen. Nå. Ja, nu har vi oktober, og der er det kun de fattige, der tager til Skagen. Ja. Du tager mig også mine briller. Ja, jamen så synes jeg bare, altså, Løgstør. Kan man overhovedet komme længere væk fra Vedbæk? Altså, og så det her sted, Kulgården. Altså, havde jeg vidst, at vi selv skulle hente vores vin, så havde jeg sgu nok taget min au pair med. Så. Ja. Så, du kære. Men udsigten, den fejler sgu da. Skal vi nu lige se, hvad du har bydet på? Skål, min ven. Jamen, skål der, søde. Ja, ja. Skål. Ja, den holder procenterne. Men udsigten fejler sgu da ikke noget. Nej, bestemt ikke. Prøv at se hende dernede. Ja, hold da op. Halløj nu der. Hvor ser dine patter? Så. Nu skal vi ikke have en MeToo-sag på halsen, nu vi er kommet helt herude på landet. Nej, MeToo. Er det ikke sjovt? Jeg synes bestemt, jeg har haft en au pair engang, det hedder MeToo.
Ja, nå. Ja, ja, men, men smag på lysstyr. Ja, ja, hvorfor ikke, du gamle? Ja, jamen, skål. Skål, skål, søde. Og ser du godt ud, ja, da? Ja, tak i lige måde. Og tak, søde. Du er sgu dejlig. Hælde du også? Ja. Nå, ja, ser man det, ser man det. Det ser ud, som om de skal have en ny marina. Og det var da dejligt. Til mange millioner, står der. Åh, oh, gud dog. Det er gud. Men den nye marina, der kommer til at koste 65 millioner. Åh, oh, herregud. Ikke mere. Ja. Du så lad da være. Ja. Ja, jeg synes også, det virker en smule småligt. De gutter i det mindste har rundet op til 100 millioner. Jeg skulle indrømme, at jeg får lidt svært, jeg skal vist sige det til vennerne nede i sejlklubben, at man skal lægge til en marina til under 100 millioner. Ja, det virker helt færdig. Færdig røv. Åh, ja. Det, prøv at se ham der. Han ser sgu da sød ud. Det gør han da. Finn Højger. Ja. Ja. Men undskyld, sidder den jakke ikke en kende stramt på ham, synes jeg? Så, han har sikkert ikke råd til en, der er større. Nej. Næh, men der står her, at det handler om sikkerhed. Ja, en ting er i hvert fald sikkerhed. Hvis ikke vi snart får drukket den her rosé, så går den sgu hen og blive lidt lunken. Ja, det er rigtigt. Lad os få den taget. Skål. Skål. Skål, søde. Hvor ser du godt? Åh, oh, tak i lige måde. Nå, sikke dog, det har vi, det har vi jo selveste havnefod. Ja. Ja, ja. Ja, han sætter dig. Ja, ja, men, nu skal du bare høre, der står her, det er vigtigt, at gæsterne får den oplevelse, de leder efter. Ja. Det er meget sjovt. Ja. Jeg engang var på et bordel i Thailand. De har nok de samme slogan. Thailand. Det er sgu et dejligt sted. Ja, ja. Og så alle de skønne kvinder. Ja, altså, jeg synes jo, alle burde jo under sig selv en 2-3 måneder til Thailand hvert år. Ja, eller Maldiverne for den sags skyld. Ja, ja, Maldiverne. Det er sgu dejligt. Det er det, ja. Skål for Maldiverne. Skål for Maldiverne, søde. Og skål for os. Ja. Ah, ja. Nej, ved du hvad? Altså, kanalen? Ja, hvad er det med den tid? Ja, den er sgu gravet ud med håndkraft. Ej, det er med lejen. Men det er sgu godt. Ja, de gider. Det er da fantastisk. Det er da helt vanvittigt. Ja. Af 400 tyskere står der. Åh, ja. 5 år tog det. 5 år? Ja, vil det sige, at tyskerne var hurtigere til at erobre hele Europa, end de var til at grave 4,5 km kanal? Nu har jeg ikke. Ja. Ja. Nu har de da lavet. Ja. Ja. Og hvad er det så med den kanal? Altså, hvorfor får de den ikke bare åbnet? Altså, det siger jeg dig sød. Havde det været i Skagen, så havde vi stukket en 10.000 lap i overlommen på en af de lokale fattige røv. Og så havde han gravet det lort ud af den gravkumpe overnight. Ja, det må man sige, ja. Næh, ser man det? De har også et hjemmebrænderi. Er det rigtigt, sød? Det må vi over. Ja, det må vi da. Og gud, de har også sæler. Jamen, jeg ved ikke med sæler. Jeg synes, det er sådan et ulækkert dyr. Ja. Ej, så er jeg til en jaguar nok, eller en tiger. Ja. Det så bliver mandigt. Ja, bestemt. Ja. Gud! Ham der, ham kender jeg. Ja, det er rigtigt. Ja, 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 ham det gamle der. Ja. Eller vi har da i hvert fald set ham før. Ja, det har vi da. Det er ham, der har kørt her forbi en 4-5 gange i løbet af formiddagen. Ja!
en mand, han kører der Volvo. Ja, men vil du tænke dig? Gud, han er ejendomsmægler. Åh, hvilket skrækkeligt erhverv. Ja, tænk så at være noget så ligegyldigt. Ja, og her har den så badeværelse. Altså, det er jo ikke sådan, at man bryder ud og så siger, ej, hvor er det dejligt, de er med. Jeg troede, det var køkkenet, vi stod i. Åh, nej. Det er nok næsten ligegyldigt, så ligegyldigt som vin til under 500 af flasken. Ja. Ja. Begge to kan man godt undvære. Ja, bestemt. Bestemt. Ja, nu du siger vin, så er der faktisk også en vingård i nærheden. Det er da løgnsød. Nej, det er rigtig løgn. Ja. Hold da. Ja. Men jeg ved sgu ikke danske vine. Altså, nej, nej. Jeg har det lidt med danske vine, som jeg har det med farbøder og svigerbøder. Ja, det er jo ikke noget, man ønsker for mange af. Nej, nej. Du har ret. Nå ja. Men så står der noget derinde af de der muslingeskaller, der er hernede ved, altså ved stranden? Hvorfor er det, at de ikke bare får dem fjernet? For nogle af de fattige til at få dem væk, det er da så upraktisk, når man skal ned til landet og gå i det skrat. Ja, men det er jo en del af deres brand, du kære. Muslingebyen, du ved. Jeg ved vidderlig ikke. Jeg er nu mere til østers. Jeg synes nu, muslinger, det er til fattigrøvet. Ja. Nej! For helvede, nogle grimme mennesker! Folk var ulækkert! Og fy for satan! Og fy for helvede! Det var da venligt! Puh! Jeg har jo ikke set så meget nøgen hud, siden jeg købte ugens rapport sidst. Nej. Jamen, hvorfor får de ikke fløjet nogle smukke kvinder ind? Fra Ukraine eller... Ja, eller måske Filippinerne eller noget. Det der, det er sgu da for ulækkert. Blad væk fra det der. Ja, ved du hvad? Nej. Min au pair, hun er faktisk fra Filippinerne. Er det rigtigt? Ja, hun er sgu sød. Ja, det tror jeg gerne. Ja. Hun har dog ikke lært det der med at få indgraveret mine initialer i isterninger, inden hun serverer drinks. Hun lærer det vel? Ja, det skal nok komme. Hvad så det der? Og det der? Jamen det der, det er det barnlige univers. Nej, hvor sødt! Gud! Så sidder der nogen fattige og laver sådan noget hjemmelavet skrammel. Ja! Ja, som de så får andre fattige til at købe. Jamen, hvorfor får de ikke bare det skrammel lavet ud i Kina? Ja, det er efterhånden kun vores silikonebryster, vi ikke kan få lavet i Kina. Ja. Gud, tænk dig. Der står her, de er drevet af ildsjæle. Yes, ja, der skulle da en grund til, folk er så fattige. Der er sgu da ingen, der nogensinde er blevet rig og frivillig arbejde. Måske det var noget for os, søde. Jeg joker bare. Du skulle se dig. Jeg elsker dit humor. Jeg elsker også dig. Hvor ser du godt. I lige måde. Tak. Skål. Men Gud, der er også en campingplads. Nej. Camping, det... Jeg er altså ikke til camping, nej. Det er mere til de fattige, det synes jeg. De klæder dem bedre i deres slåbrok og deres tøfler. Ja. Og ens jogging-tøj. Ja, hvor simple kan man være. Min ven, tror du ikke, at vi skulle gå over i snapseriet? Det synes jeg var en god idé, søde. Den her rosé er sgu også ved at blive lidt halvlunken. Ja. Men ved du hvad? Livet er sgu herlig her i Muslingebyen. Skål. Skål.
Det er en tja-tja-tja. Der over i København, ind i Sirup-revyens telt, der har de Lisbeth Dahl, men hun slår mig ikke på dette felt. Jeg både synger bedre, har meget tyndere ben. Det er jeg blevet fortalt af en fyr, der hedder Sten. Og lulalaj, og tralala. Oha da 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 da. Tralala, tralalalum. Sikke der er et kedeligt publikum. De ser mig på gaden i lykstøre. De vender sig og fløjter. Jeg er ved at blive skør. Den værste af det, det er ham. De kalder museums kaj. Ja, I skulle bare se, når han kigger efter mig. Undhuller. Kvinder drømmer om at lide mig. Alalala. Og hiver højt. I skulle bare se mig uden tøj. Når jeg kommer hjem til manden, jeg får den store tur. Ja, hvem skulle tro, han var som et løve i en bur. Men bare jeg tænker på ham, siger mit hjerte tik og tik. Det er jo nok fordi, at han har en kæmpe pik. Kan ikke synge det? Så prøver vi lige. Nej, okay, prøv det igen, Hans. Og bare jeg tænker på ham, får jeg lyst til en tatar. Det er sgu nok fordi, at han er så sød og rar. Uha-da-da. Og dikke-dik. Der er frække flammer i mit blik. Og skubbidus, og mål om hej. Tid mændene, de pifter efter mig. Ja, jeg sagde, tid mændene, de pifter efter mig. Om torsdag tager vi ofte ud i en svingerklub. Så bliver jeg bundet op, mens manden knæpper og råber stop. Der er mange folk, vi kender dig, jeg siger ikke hvem. Men ikke to, jeg ved, hvem der har et kæmpe lem. Oh la la la, og tingeling. Nu vil jeg bare have en bitte ting. Og bumbella, og frej og svej. Mændene vil så gerne op i mig. Og hvis I tænker på at ville møde mig en gang, så skal I bare vide, at min venteliste er lang. Og skulle I få lov, ja, jeg er det rene guld. Og så kan jeg godt lide at få en ende fuld. Og tja, tja, tja. Og hej med dig. Jeg tror nok, at du drømmer lidt om mig. Og bum bum bum, og bum bum bum. Nu tror jeg, at jeg siger tak for nu. Hvorfor skulle du dø? Livet, det var så fantastisk, inden du døde. Alt var godt. Jeg nød hver dag. Hver morgen er vågnet. Jamen,
Jeg glæder mig virkelig hver eneste dag. Men nu er alting er sort og forfærdeligt. Hvorfor skulle du dø? Nogle gange ville jeg ønske, at det var mig selv, der var dø. Hvorfor? Hvem er der er død? Ja, det er min kones første mand. På fire, vi kører igen. Ib Johansen. Velkommen til Løgstør. Havnefod er i Guds nåde. 40 år er jeg blevet til. Ja, 40 år? Ja, der er sgu ikke noget, der kommer af sig selv her i byen. Det ligger fast. Nej. Så er det også for en dag, at vi er på fire, vi kører helt til mere gang. De er sgu da en dejlig skud, du har der. Ja, det er sgu da ikke din kone, jeg snakker om. Hvad siger du? Er du norsker? Nå, ja, men så er det sgu da godt, jeg er sprogører. Ja, det kommer af daglig sprogundervisning ned på 2C. Ja, hun er jo norsker, det er mit pigebarn, der står nede bag ved baren. Om jeg har tabt mig? Ikke en dråb. Nej. Ja, jeg smed godt nok 20 liter her i forår, men de er helt på igen. Ja, kan jeg tage ko, så kan jeg også tage kalde. Kan I følge mig? Kan I også følge mig, hvis jeg synger en bitte sang? Mit navn er Ib Johansen, jeg er havnefod her. Kom jeg her på havnen, respekteret af alle. Når jeg rundt på havnen cykler, er jeg glad og lykkelig. For at jeg i år ikke kan se. Havnen bor i børn. Hjemmen for pokker, hvor tiden går de på. Det føles som om det var i går. At vi var en fred, der er gået 40 år. Før er gået, og jeg har det stadig godt. Vi får en ny marina, og I kan tro, at den bliver blot. Der bliver plads til flere både i mit lille kongerid. Så derfor smiler jeg og er glad for at kunne se. Havnen bod i 40 år. Hjemmen på pokker, hvor tiden går i går. Det føles som om det var i går. At jeg startede med, der er gået 40 år. Havnen bod i 40 år. Hjemmen på pokker, hvor tiden går i går. Det føltes som om det var i går. At jeg startede med, der er gået 40 år. Hvornår fanden lærer jeg at skrive, så jeg selv kan læse? Jeg havde efterhånden også de her hjemmefotograferinger. Hvor fanden ligger rummarken nummer? Men det kunne sgu da... Det må fandme da være her afsted. Kom for os.
altså ikke. Jeg er sådan i tvivl om det her. Jamen, selvfølgelig er det det rigtige. Ja. Nu har vi prøvet så mange år at få vores drømmebarn. Og vi så er vi nødt til at finde en anden løsning. Ja. At vi så har en donor, vi har fundet på nettet. Og så oven i køb på den gammeldags måde. Ja, ja, du skal se, det er helt okay med mig. Ja, men vi kender ham jo slet ikke. Nej, det er nemlig også det, der er det godt. Sådan er det, og sådan skal det være. Men du skal se, det går hurtigt. Nu smutter jeg op på stadion og ser lidt bold, og så kommer jeg hjem om timer. Og så skal vi være forældre. Det går fint. Du skal have det. Det er da godt, at jeg lige har en times tid, hvor jeg lige kan samle mig. Brugmarkennummer. Ja, det er godt. Hvor fanden er det? Det må sgu da være her. Ja, goddag, kære frue. Jeg er lidt i tvivl om adressen. Jeg er på vej ud for at skulle... Ja, kom indenfor. Det er det rigtige sted. Kom ind for inden nogen ser dig. Hvad er det, hun mangler? Jeg synes, du kommer tidligt. Ja, det er noget ellers selv, noget, der er kendt for. Ja, jeg er godt nok noget nervøs for det her. De skal som endelig ikke være nervøs, kære frue. Jamen, jeg kommer rent faktisk lige fra en lignende sag over i Ranum. Ja. Så, og i går, der var jeg en tun i Farsbro. Og her var jeg tvillinger. Tvillinger? Jamen, kan man lige frem bestille det? Ja. Og det koster ekstra. Det er ikke aktuelt. Nå. En, det er nok. Okay, ja. Jeg synes, du har en taske med. Ja. Det er da mit legetøj. Ja. Ja. Det drejer sig om at have udstyret sit udstyr i orden, du ved. Ja. Legetøj? Jeg havde nok forestillet mig, at det bare skulle være sådan hurtigt. Nej. Nej, jeg sætter en ære i, at det ikke skal være tiden, der er afgørende. Nej, altså, det er da ikke for det. Jeg kunne da også godt tænke mig sådan en 5 minutters hurtig ind og hurtig ud. Men jeg er overbevist om, at de vil blive skuffet over resultatet. Ja, det kender jeg altid. Jeg må godt spørge, lykkes det altid første gang? Ja, det er jo, altså, der er selvfølgelig ingen garanti, vel, men altså, hvis vi prøver sådan i nogle, forskellige positioner og skyder foran 6-7 vinkler eller noget, du ved, altså, så tror jeg simpelthen nok, det skal lykkes. Så. 6-7? Det har jeg aldrig prøvet før. Nå, de skal nok ellers blive glad for resultatet, da. Ja, det håber jeg. Er der mange, som ringer til dig? Du ved. Det er sådan lidt op og ned. Specielt i højtiderne er der er lidt pres på. Ved juletid er det jo helt galt, ja. Og også om foråret, jo. Og så er der flere og flere, der ligesom vil have, at vi skal gøre det nede i anlægget, nede foran kirken, du ved. I anlægget? Ja, eller ude i kanalbakkerne nede. Og så gør vi det sådan, du ved, med fjorden i baggrunden. Det er sgu så smukt. Jeg tror, vi holder os indenfor. Okay, jamen, det er også ganske fint med mig. Jamen, jeg ved sgu da ikke, om vi bare skal gå i gang. Hvad med her midt på stuegulvet? På stuegulvet? Ja. Nå. Vi kunne lige tage et par positioner her. Hvor... Ja, jeg havde jo nok forestillet mig, at det skulle foregå ind i soveværelset. Nej. Nu må du stole på mig. Jeg har jo lidt erfaring med det her, ikke også? Jeg tror, vi tager et par skud her, og så kan vi måske, gå ud og lige og tage et par ture ud i køkkenet. Og så måske slutte af ude i haven, hvis det er.
Hvad siger du til det? Jeg er bare sådan i tvivl om det her. Jeg er sådan i tvivl. Nå, sludder og røv. Det skal nok blive godt, ja. Jeg tror bare, jeg nøjes med at ligge ned. Okay. Lige her. Ja. Jamen, det er fint med mig. Jamen, det... Ja. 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 Ej, det er hun heller. Nej. Og det er jo ikke... Og jeg får ikke noget... Åh, nej. Kære frue, ved du hvad? De er som end ikke besværlige. Nej, jeg kan sige dig så meget. I sidste uge, der var jeg ude med en lille ung dame. Hun var besværlig. Så ville hun sidde ned. Så ville hun stå op. Så ville hun lægge ned på siden. Så ville hun gå død med tas bagfra, mens hun kiggede over den ene skulder på mig. Ja, jamen, jeg siger dig, sådan en dame, hun er besværlig at have med at gøre. Ja? Ja, nå, jeg var, nu er jeg altså bare... Rigtig gerne har det overstået. Og min mand, han kommer faktisk også snart hjem. Det siger jeg dig. Hvis han skal være med, så koster det ekstra. Nej. Det skal han heller ikke. Sådan. Nej, det er det heller ikke for. Jeg er ikke sådan er fleksibel. Ja, kan da godt både give og tage. Så det er da... Ja. Ja, men jeg har det nok bare bedst med at vide lidt, når det er, hvor mange det er, der skal være med, inden jeg kører hjemmefra. Ja, nu i forrige uge, der var jeg ude ved et lille ung studine. Ja, og tænk sig, da jeg så kommer derud, ja, så vil hendes mor også tage os, og hendes bedste mor. Hendes bedste mor? Ja, hun havde åbenbart sådan glæde sig det gamle stativ. Og da jeg så kommer derud, så vil hun tage os med datteren, og så med barnebarnet, og til sidst vil bedste tage os alene. Ja, det var noget forfærdeligt noget. Jamen, at de kan. Det kommer sådan med lidt erfaring, du ved. Ja. Men nu er jeg lige smuttet ud i bilen og hente mit stativ. Stativ? Ja. Men mit udstyr, det har fandme stået med i hånden så lang tid. Vi ses om lidt, Rune. Nej, det er hvad jeg har rodet mig ud i. Ja. Hej. Hej, Teresa. Hej. Kom ind og for. Sid lige i stol. Tak skal du have. Du er min ven. Hva? Tak. Ja. Sid lige på numse. Tak. Vil du have kaffe? Ej, tak. Nej. Kom med Pepsi Max. Ja, tak. Ja, jeg tænkte nok, værsgo. Tak. Ja. Nå, Teresa. Går det godt på den arbejde? Det går rigtig godt. Du skal sidde stille. Det går rigtig godt. Jeg er jo leder for kommunens største børnehave. Ja, det er sjovt. Jeg troede, du kun var viceborgmester. Nej. Ikke den børnehave. Nå. Det er jo lille masse hus i år. Lille Madsens Hus i Aarhus, det er verdens bedste arbejdsplads. Jeg elsker mit arbejde, og jeg elsker børnene. Øjeblik. Det er verdens bedste arbejde. Ja. Og derhjemme, der har jeg verdens bedste lomme. Ja, du er heldig, hva'? Ja. Men når du er så glad for den arbejde, Teresa, hvorfor er du så gerne vil i Folketinget, hva'? Altså, det er fordi, jeg kan... virkelig gøre en forskel over på Christiansborg. Jeg kan gøre verden til et meget bedre sted. Ja, jeg forstår. Så du har to børnehaver.
Så, Teresa, nu er du færdig for i dag. Og det bliver 120 kroner. Jeg tager lige en selfie til Facebook. Nej. Hvis du tager selfie til Facebook, jeg bliver nødt til at putte penge i kasseapparat. Og så det bliver 140 kroner. Okay. Det skal jeg jo gå rigtigt til. Værsgo. Hej, hej, Teresa. Hej, hej. Held og lykke med nu, velkommen. Tak, tak. Hej, hej. Hej. Hej, Uffe Knudsen! Hej, hej! Kom nu bare ind! Ja, tak! Sig lige på numsen i min stol! Ja, tak! Ja, ja! Hvad så, Uffe? Har du det godt? Ja, gode mennesker har altid godt. Ja, ja, bestemt. Vil du have kaffe? Nej, tak. Nej? Ja, jeg var for øvrigt hernede i går. Der havde man sgu da lukket. Ja, men Uffe, det er fordi, jeg så gerne vil integreres. Så nu er jeg begyndt at holde lukket om mandag, ligesom alle andre butikker. Ja. Ja, det er god mening. Men du, Uffe, det er lang tid siden, jeg set din far. Ja, men han er simpelthen sådan hængt op her i tiden. Det er fordi, han er begyndt at undervise over på teknisk skole over i Aarhus, på smedelinjen derovre. Han underviser i god kommunikation og kundeservice. Ja, din far har altid været god til den kundeservice. Altid glad og snubbel. Ja, det er han. Men han var arbe. Ja, ja. Hvad er din holdning, Garib, egentlig til dem, der går på sådan overførselsindkomst, og så laver en skid? Jamen, jeg ved ikke, hvad vi skal gøre ved det nu. Men vi skulle nok ikke have stemt på dem ved sidste valg. Ja, det bliver 120 kroner. Ja, kan du imod skrot? Nej. Nå, okay. Eller... Ja. Ja. Tak. Tak. Ja. Hej, hej. Hej, hej. Kan du have kroner? Ja, god jul. Ja. Hej, hej. Hej. Det var hans skrot. Hej, P. Jensen. Kom ind et par. Sid lige i stol. Velkommen til min salon. Tak. Ja. Vil du have kaffe? Nej, tak. Nej? Inden vi går i gang, jeg er nødt til at spørge. Samme som sidst? Ja. Brede midterskilling? Ja. Ja? Det er fint. Har du det godt? Ja, tak. Det har jeg. Og nu har jeg fået så god tid, efter jeg stoppede som politiker. Ja, men jeg kan se på den Facebook, at du har fået ny arbejde. Ny arbejde? Ja, jeg er som politisk kommentator. Ja. Ja, om hende Inge og om Dansk Folkeparti og om Mette. Mette. Hun gør det godt. Ja, ja, det var os. Det var os. Ja, ja. Hvordan det så går med den stue og hende køler? Det går godt. Den er dejlig. Nå. Du skulle se mine børnebørn. De er jo fantastiske. Prøv lige. Ja, prøv lige. Nej tak, Mie Jensen. Nej tak. Jeg tror, jeg har set dem på Facebook. Ellers tak. Nu jeg tror, du er færdig. Det bliver 100. Eller... Nej, det bliver kun 60 kroner for dig, min ven. Mange tak. Selv tak. Ha' god dag, Pia Jensen. Hej, hej. Dit skyld.
ikke min skyld. Jeg kan sgu da ikke nok for, den gamle spand brød sammen. Hvorfor skulle du også absolut købe bil over ved Kenneth Hostrup? Hvorfor kunne du ikke bare købe en elbil ved MTH-biler, ligesom alle andre i Løgstør gør? Elbil? Jeg skal sgu ikke have nogen elbil. Det bliver han af. Kom, der er han sgu. Der er han. Her. Kom med flag. Det var ikke en gang. Hvor er det her? Han var bilen, altså. Han var sådan samme gerne store. Hvor er det, du har? Nå, lad os komme hjem. Ja, du er lige imod efter dig. Nej. Det er en direktør, som ikke engang bor i kommunen. Jamen, kan hun det? Altså, er det ikke hende, der skal markedsføre området og byen? Kan man det, men ikke er lokale? Mister man sig i det der tilhørsforhold? Jo, det er lige netop det, der er problemet. Men Jimmy har sit på det tørre. Han nyder det gode liv nede sydpå, nede på Fyn. Og derfor har han lavet en aftale med Henrik Dalgaard fra Aarhus. Åh, politikeren! Lige præcis. Ham fra de konservative. Dalgaard, det dumme svin. Ja, sammen med Svend Jørgensen. Prøv at tænke, at de har flyttet kanalen til Aarhus. Ja, og så ville de sælge Limfjordsmuseet til Aalborg. Ja. På den måde er de også af med Blokskov, selvfølgelig. Hvad er det? Det er både pant og vældig. Jamen, hvad skal der så blive af os? Det vil jeg også nok sige, ikke? Og hvad med os? Det er derfor, vi må tage affærer. Vi må forpure deres planer og redde byen. Hvordan fanden skal vi klare os uden kanalen? Ja, og hvad nu, hvis bageren lukker? Er tvinget? Ja, vi må da gøre noget. Ja, det må jeg nok sige, Egon, altså. Jeg er lidt tæt. Ja, bare rolig. Jeg har en plan. Det er godt, det er godt. Vi skal rulle 4 tuber, et halsteklæde, et pøjneblad, et billede af Per Jensen og en cementblander. Ja, den skaffer vi nede ved HMC. HMC? Henriksen og Madsen! Nå, ja. Nå, for fanden. HMC selvfølgelig. Ja. Men hvordan, Egon? Altså... Ja, det er ingen problem. For helvede, deres kontor ligger helt ud til vejen, og der er vinduer i hele facaden. Bare roligt. Jeg har en plan. Skide godt, Egon. Hvordan? Vi snupper cementblanderen en tirsdag. Der er Lars Madsen på Sjælland, og Horsig spiller golf. Jamen, hvad så med Poul Erik? Ja, hvad med Poul Erik? Ja, ingen problem. Poul Erik møder ind på sit kontor, præcis klokken 8, 8:30. Hvad laver han der? Ingenting. Absolut ingenting. Og mens han laver ingenting, så snupper vi cementblanderen. Selvfølgelig ikke, at det er givet løn. Men hvordan redder vi byen og kanalen? For Egon, hallo? Ja. Ben. Ja. Egon har en plan. Lige præcis. Ja. Men den får I vide på vejen. Først skal vi have skaffet et pornoblad og et billede af Per Jensen. Ja. Må det ikke vores livsbyder kan klare begge dele? Så Benny! Nå, ikke andet end Jack Benny. Lad os så komme i gang.
Og din